Halløj! Jeg skal eftervise koefficientreglen, og det er den, som vi har her, at hvis vi dividerer to funktioner med hinanden med respekt til x, så skal man gøre det på den her måde her. Og først, der er flere måder at lave det her bevis på, men det som vi gør, det er, at vi laver en lille smart omformning hernede, hvor vi siger, at f(x) divideret med g af x er det samme som f(x) gange 1 divideret med gx. For så kan vi nemlig bruge produktreglen, som vi har hernede, i stedet for, hvilket er meget smart. Men før vi overhovedet kan bruge produktreglen, så er vi nødt til at se på ledet her. Fordi det her er nemlig en sammensat funktion. Og, hvis jeg lige går herned, der er nogle regler for sammensat funktioner, hvor at man, hvis man skal, differentiere en sammensat funktion, så skal man have den ydre funktion differentieret gange den indre funktion. Og som vi kan se her, så har vi fundet de to funktioner. Den ydre, det er 1 divideret med gx, og den indre er gx. Og her er så en smart lille omformning igen. For når man har 1 divideret med gx, så kan man nemlig skrive det som gx i minus første. Og hvis man differentierer den ydre, som så vi har så sagt er gx i minus første, så får man så minus gx i minus anden, hvilket man også kan skrive som minus 1 divideret med gx i anden. Og så har vi så den indre, som så bliver til g mærke x. Og så hernede bruger vi så reglen for sammensatte funktioner og sætter dem sammen. Og hvis vi er lidt smarte, så kan vi se her, at der er et et-tal her, og vi ganger med g mærke x, så vi kan gange den op, så vi får minus g mærke x divideret med gx i anden. Og nu bruger vi så produktreglen. Og så siger vi så, okay, vi har så den første differentieret, som så er f af x, gange den anden, som ikke er differentieret, hvilket så er g af x, plus den første ikke differentieret, som så er f af x, gange den anden differentieret, hvilket vi så udregnet ovenover for reglen med sammensatte funktioner. Og det vi så gør, det er, at vi så reducerer det. Og vi kan så sige her, at vi kan gange f af x ind i tælleren. Og det gør vi så, som sagt, vi ganger ind, og så får vi så, at vi har på det her led, på det andet led her, minus f af x gange g mærke x divideret med gx i anden. Og det som vi så gerne vil have, vi bruger så en brøkregel, fordi vi vil nemlig gerne have det på samme brøkstreg. Så hernede gør vi så det, at vi siger, vi skal have det her led på samme brøkstreg. Så vi tager det hele og ganger med nævneren, og samtidig dividerer vi så med nævneren. Og så når de er på samme brøkstreg, eller når de har samme brøkstreg, så kan vi så sætte dem på samme brøkstreg, hvilket vi så har gjort hernede, hvilket er meget fint. Og så kan vi så gange ind her, hvor at det så er gx i anden, hvor at der så er en potensregel, der siger, hvis jeg lige kan komme ned, hvilket jeg ikke kan, det er lidt irriterende. Nej, jeg kan ikke få den længere ned. Nej. Det kunne jeg nu. Højeste teknologi her på vores studie. Så har vi så en potensregel, der siger, hvis vi så har gx i anden og 1 divideret med gx her, så kan vi lade gx i anden, eller det her i anden gå ud, og gx gå ud, så der bare står gx. Så det bliver f mærke x gange gx minus fx gange g mærke x divideret med gx i anden. Og det var jo, hvis I husker rigtigt, hvis vi lige går herop, det som vi skulle bevise. Vi har altså bevist koefficientreglen. Ja, det var det.